Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbærs min kanal. Velkommen til. Ja, godmorgen. Jeg skal ikke køre min datter til Hobro togstation i dag. Min datter, hun bliver hjemme, og det er bare fint. Så hvis du synes, jeg ser sådan lidt rundforvirret ud, så er det derfor. Jeg har simpelthen fået lov til at sove længe. Og klokken er 6:27 nu. Se, bare fordi jeg ikke skal køre hen til stationen, så kan jeg sove en hel time mere. Oh my god. Jeg har det sådan lidt på samme måde. Jeg fatter heller ikke lige, hvad der skete der. Men det er fint. Det er fint. Vi kan jo bruge til noget. Og det er at prøve at sove længe. Fordi jeg siger prøve. Jeg har åbenbart ikke sovet særlig godt i nat. Jeg kan åbenbart ikke sove, når tingene er ude af normalitet. At jeg kan få lov at sove en time længere, det fatter min krop ikke. Så den skal lige op og tjekke uret. Har jeg stillet det? Jeg skal lige op og tisse lige pludselig midt om natten. Jamen, jeg fatter det fandme ikke. Kroppen den skæver sig ånds, fordi snart den får mulighed for at få noget mere søvn. Så jeg føler mig stadig lidt træt i dag. Ja, får det. Jeg er lidt træt i dag. Ikke så træt som i går. I går? Nej, jeg var smadret. Og jeg aner ikke hvorfor. Jeg skal passe på, tiden ikke løber frem, og det er 29 nu. Det er 29 nu. Vi skal sådan lige snart have at trykke på den her. Det er med dut herovre. Der er de faktisk 30. Vi prøver at trykke på den, se hvad der sker ved det. Jeg skal lige fjerne den der. Hej, jeg skal ikke med i morgen. Okay. Det må jeg ikke sige højt. Der er en dreng, der ikke skal med. Og der er min første pige, hun skal heller ikke med. Så det næste, det bliver måske mig ude i bussen. Det tænker jeg nok, det gør. Nu vil jeg have noget morgenmad. Han vil spise. Så jeg er klar til at tage dagen, som den kommer. Så jeg forladt det lille hjem. Og at komme til min lille bus. Jeg skal ud og hente skolebørn her om 10 minutter. Jeg skal hente den første. Ikke den første, normal første, men den næste første. Og der er 39 hunde til service. Jo, det ser jo meget fornuftigt ud, tror jeg så. Nok, at det gør. Det håber jeg på, det gør i hvert fald. Der er lidt lys over land. Hej med jer. 5 grader i bussen. 6 grader udenfor. Lad os komme afsted. Lad os komme afsted. I stedet for at holde her og snakke, det får vi ikke rigtig noget ud af, har jeg hørt. Det siger de voksne. Utroligt alt det, de voksne egentlig siger. De skal lære at tige stille engang, mand. Det synes jeg kunne være fint. Det kunne være fint, hvis de gad at tige stille. Og bare lad mig. Gør jeg. Den bipper selvfølgelig, fordi jeg ikke har en sel på. Det har I alle sammen allerede gættet sikkert. Brian, husk selen. Ja, jeg skal nok huske selen, når jeg kommer der til. Jeg er bare mega langsom om at komme der til. For jeg er sådan en snegle on the road der, man. Snegle on the road. Det var da det. Det var da en lille tavse, der holdt der, dog. Sådan bare lader mig tavse. Og i dag, når vi afleverer skolebørn, så regner jeg med, at jeg kommer over og får noget brandstof på. Og hvis jeg ikke gør det, så er der bare ikke nok at nå ved. Han bare holde der og kugge lue. Det var meget fristende, det der. Det må jeg nok have lov at sige. Den kører jeg sprudere mig langsomt, den der Opel der. Så er vi dem, der ræste ud af. Kan I høre det? Ræsegear, de vælger bare rundt i den gearkasse der, man. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg keder mig faktisk lidt. Jeg har ikke haft min datter irriteret her til morgen. Jeg har ikke haft min datter for skæld ud af her til morgen. Der er mange ting, der mangler i min morgenrutine. Kirsten, hun kunne ikke finde ud af det i hvert fald. Hun var helt sådan, okay, så går jeg ind i buret. Du begynder at putte nøgler og ting og sager i lommen. Jamen, du skal ikke ind i buret. Jeg skulle måske bare lade hende gå ind i buret, og så lad være med at lukke lågen. Det ved jeg faktisk ikke, om det havde været en god idé. Men så bad jeg hende om at gå ind og putte. Det gad hun heller ikke. Eller det ville hun gerne til at starte med, da jeg sagde forkert til hende med buret. Så gik hun ind for at putte. Så dengang jeg gik ud og begyndte at tage sko på, så går jeg ud i buret igen. Så gik hun ud i buret igen. Jeg siger, du må også gerne gå ind og putte. Jeg skulle måske bare have lavet det stå åben. Det kunne da egentlig godt være, jeg skulle have gjort det. Lad hende gå ind i buret og lade buret stå åben. Så kunne hun selv vurdere, hvad hun ville derfra. Det er jo det der med min datter, hun er hjemme, så er der ingen grund til at låse hende inde. Så spørgsmålet så bare, om hun sidder og piver og tuder og alt muligt ude ved døren, indtil min datter, hun står op og så siger, Gis, hvor er det, jeg skal sove? Kan du godt være stille? Din lammus! Og så siger Kirsten, hvor. Jeg ved ikke lige, hvordan der samtale normalt foregår. Så jeg bare sige, nu begynder jeg på mine skolebørn. Så jeg får læst alle mine skolebørn af den sidste dag i dag, og jeg fik en krammer af min lille læbpige. Og ellers så er der nogen af dem, der stadig ikke skal samles op. Det er ikke dem alle sammen. Jeg tror, indtil videre, så er jeg registreret 3, der måske skal samles op. Resten, de skal sådan set med hjem. Kommer deres forældre og henter dem her omkring 12-tiden, eller sådan noget i den stil. Så, yeah. Så jeg ved ikke lige, hvordan den her dag den kommer til at forløbe. Så har vi ham der skal på skole her klokken 10. 9:25, drengen, som jeg plejer at kalde ham. Så får vi se, om han er fresh.
Han så ingenting i dag. Det er noget mærkeligt noget, eller også så var det bare lige, han flippede en finger. Jeg kan ikke lige se det. Der var en anden, han havde skrevet en glædelig jul på bussen, og så glemte jeg at vinke til ham, fordi jeg sad i min egen lille verden og var optaget af, hvem der lå i måsen af mig, og hvordan vi kørte og sådan noget. Jeg var bare over tankstanderen. Og så, ja. Ja, hvad er der med at sige, end at der skal noget brændstof på? Den har brugt 3 streger. Det er faktisk lidt sjovt. Jeg regner med, at den brugte meget mere her om morgenen, men det gør den slet ikke. Jeg har trykket en ny tur. Der kom ikke noget igennem. Jeg stiger stemme også, men der er faktisk mørkt i dag. Der er meget mørkt i dag. Det forstår jeg faktisk ikke. Det var også en af børnene, der spurgte mig om. Er det ikke meget mørkt? Jo, det der jævndøgn, det har været der. Jeg forstår det heller ikke. Jeg kan faktisk næsten se op et hul igennem skyerne. Lad os prøve at se. Der er et hul igennem skyerne lige der. Lige der. Og så er der noget derovre også. Hul igennem skyerne. Men det, nu ved jeg godt, vi kører ind i en skov, men jeg synes stadigvæk, der er meget mørkt af, at vi kører ind i skoven. Jeg synes, det er lidt sjovt, når man nu ligger herude i skoven og kører, ikke? Og så folk, når det kører på en lige strækning, så ligger folk klistret helt op i måsen på dig, bare ligger og kysser din kofanger, eller for min skyld, den her lift, jeg har bagpå. Så snart man kommer til nogle sving, så kan du hægte alle af. Du behøver bare at køre 80, så kan du hægte langt de fleste af dem af. Det er ikke rigtigt. Den her, der jeg har til at ligge bagved mig nu, den har indhentet mig igen, fordi det går lige ud. Men dengang jeg lå i svingene lige efter, så smed den af. Det er simpelthen imponerende. Det er noget mærkeligt noget. Fordi du kommer til et sving, behøver du ikke sætte farten ned. Svinget er jo lavet til det, ellers beskriver den, hvordan du skal køre i svinget. Hvis det er, at svinget ikke er lavet til 80. Ja, det er lidt underligt. Ja, det er lidt underligt. Jeg ved godt, vi går på takstationen nu. Men det her, det undrer mig bare. Den ligger der stadigvæk. Nu er den på min kofanger igen. Det er en mærkelig kørsel, ikke? Altså nu sidder jeg sådan og tænker lidt på det der med at køre stærkt, ikke også? En ting er at køre hurtigt, og køre hurtigt, og så køre lige ud. Det gør der ikke til. Det gør jo ikke, at du kan køre bil. Det samme har det også lidt med dem, der tager kørekort til automatgear. De har jo stadig ikke forstand på med koble ud og skifte gear, og hvad gear er bedst i svinget, og hvordan ligger jeg bedst, og hvad gør jeg, hvis det er, og får jeg bedre acceleration og sådan noget. Det kan godt være, at automatgearet er nemmere at køre, uden tvivl, for så skal du sådan set bare holde din poter på rattet. Så skal du ikke koncentrere dig om ekstra yderligere ting. Men jeg kan jo ikke lade være med at sidde og tænke på, bare fordi du kører stærkt lige ud, det gør ikke, at du kan køre bil. Fordi alle udfordringerne kommer sådan set i svingene. Det er jo sådan set der, hele udfordringen i det med at køre bil kommer. Den ligger i svingene. Hvordan kobler jeg, hvad gear skal jeg koble ned til, eller hvad gear skal jeg ind i? Hvordan ligger jeg bedst i selve linjen, og så videre? Altså, der er jo masser af ting, der gør, at man et eller andet sted, bare fordi du kører stærkt, træder på en pedal, og så ræser lige ud. Det gør det ikke til en, der kan køre bil overhovedet, ikke? Og jeg vil sige, det gør det ikke til en god chauffør. Men chauffør, altså, de kommer jo i forskellige udgaver. Chauffør er en, der kan køre bil, men det gør ham ikke til en god chauffør. En chauffør, der kræver det lidt andre ting af chaufføren. Og nu tænker jeg erhvervschauffør. Jeg tænker ikke chauffør af en motorvogn, eller en sportsvogn, eller en et eller andet. Her der tænker jeg udelukkende chauffør af et køretøj som enten taxa eller en bus af den type, som jeg kører. For det her, som chauffør, skal du være service-minded, så hjælper det altså ikke noget, at du er vant til at tæve løs på brædet og alt muligt andet dagen lang. Hvis de ikke makker ret, så får de nogle flere tæsk med et koben eller en hammer, der er større. Altså, det er ikke sådan, hvordan den hænger sammen. Hvis gamle fruelsen, hun er ikke hurtigt nok, så kan du ikke bare gå ind og så lak hende ud med en 4-4. Og hvad er en 4-4, Brian? Det er noget, tømmeren han ved, hvad. Og du kan heller ikke gå ind og smage hende med mursten i nakken, hvis der er, hun ikke hører efter. Altså, det er derfor, det er ikke chauffør, er ikke bare noget, du bliver. Det er noget, der er spørgsmål, om du egner dig til det. Jeg har hørt masser af forfærdelige historier herude, om hvordan overledes folk, de behandler handicappede og ikke spænder kørestolsbrugere ordentligt fast, og ikke der er sgu så meget, hvor jeg sidder og tænker, for helvede mennesker, I skulle ikke være i det her fag, hvis I ikke kan finde ud af det. Jeg bliver så frustreret over, at man kan finde på at bare hænge krone på. Altså, jeg gør, hvad jeg kan for at spænde personen fast til gulvet så meget, som jeg kan med mine hænder. Hvis vi så har sådan en af de der automatisk kørestol, elektrisk kørestol, så har jeg ikke en jordisk chance for at spænde den ordentligt fast til gulvet. Det har jeg ikke. Men der har jeg så en anden løsning, hvor jeg beder personen om at køre lidt frem og køre lidt tilbage ved hjælp af batterikraft. Fordi maskinen vejer omkring 200 kilo eller sådan noget. Det kan jeg umuligt flytte med min egen vægt eller med min egen finger. Eller stramme den ordentligt til gulv. Så beder dem om at køre lidt fremad, og så køre lidt tilbage. Og så der, hvor den er tilbage, så skynder jeg mig og tage så mange
hvad hedder det, hook på den, som jeg kan, fordi den siger klik, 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 når det er, at jeg spænder den hårdt fast. Nå, jeg skal ind og se, hvad min datter, hun laver det ballade, fordi hun er jo hjemme. Hun har allerede haft ringet til mig 3 gange for at spørge, far, skal Kirsten ind i buret? Far, må Kirsten få en gulerod? Far, hvor er du henne? På arbejde, barn. Nå ja. Okay, så smutter jeg igen. Hold så op med at være træls, barn. Ind med os, så må vi se, hvad der er gang i, hvad de har gang i herinde i de lille ballamas. Og så er der næste tur, det er 9.25 går ud fra. Hvis Uber Fyrsten ikke ringer til mig, så siger jeg, at den er aflyst igen. Så er det jo så sådan, det er. 9.25 turen, den var aflyst. Så Uber Fyrsten har ringet til mig og sagt, nå, det bliver ikke det. Nå, okay. Så er mit barn ligger bare i sin seng og laver ingenting. Jeg har så noget lønsedelshalløj, timeagtigt eller andet, jeg skal sende ind, så det vil jeg lige sætte mig ned og gøre. Jeg har fået redigeret en smule, og det er bare dejligt. Det er bare dejligt. Barnet har så været ude og gå en tur med Wuffen. Det tror jeg, de er glade for. Nu ligger de begge to ned og laver ingenting. Så det har de nok trængt til, siger Kirsten. Jeg tænker også, at det er mit nytårsforsæt. Det skal jeg altså have gjort noget ved. Der er ikke noget rafle om det. Det bliver nødt til. Jeg er nødt til at lave noget andet end bare at... Købte jo en hund. Ikke fordi det sådan skulle være en familiemedlem, men fordi den skulle have mig med ud at gå. Men jeg er glad for, at den hund, jeg har, er meget inaktiv. Det er alt, hvad den har gjort. Den er lige kommet ind fra computerkurven. Og så har den fundet ud af, han larmer herude, så går den herude og ligger på stedet. Så nu ligger hun der. Yeah. Men jeg vil til at lave noget løn på den her enorm gamle maskine. Det er det eneste, jeg bruger den maskine til. Ellers så står den faktisk inde ved min datter, så hun kan komme på DR-TV og alt sådan noget på sit eget TV. Ja, hun ligger også bare i sengen. Du kan da bare tage kurven derovre. Har du regnet med, at hun laver noget spændende? Hun er enormt tolle. Det er du fuldstændig ret i. Så er jeg færdig med at lave det der forbistret løn der. De der timer, der de er sendt ind. Så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal lave nu. Men nu ligger mit barn så. Jamen, det er det, jeg siger. Det er det, jeg siger. Hun lugter af bål og tør hund og våd hund og et eller andet ulækkert, som jeg ikke ved, hvad er. Men det er fandme træls. Så jeg tror, hun ryger bag i aften. Så er jeg på farten igen, og jeg er på vej over efter min... Jeg lader mig til at pille mig meget i de huller, jeg har i mit ansigt. Jeg er på vej over efter mine 12 børn. Så ved jeg ikke, om jeg har en lille lokal tur bagefter. Men må ikke, jeg har det. Det ved jeg. Det finder vi ud af lige straks, når vi kommer dertil. Nu er det 12 børnene først. Og der skal jeg gerne sikre mig, der er to børn, der kommer med i hvert fald. Der er en, jeg ikke har hørt fra, så jeg går ud fra, at hun er deroppe. Vent nu lige lidt. Jeg spurgte hende i går, om hun skulle med hjem, og det sagde hun ja til, så hun er deroppe. Og der er en anden en, han skal have en ven med hjem, eller bror med hjem, eller sådan noget. Så er det. Jeg stiger stemme også. Så jeg er på vej hjemme igen, og jeg har kørt mine 12 børn, og jeg har fået lidt julehistorie, og fået lidt at vide om, hvad de skal lave i julen. Og det var bare dejligt. Og så var der en af dem, der spurgte, hvad jeg skulle lave i julen. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Min datter, hun skal jo jule sammen med sin del af familien, og det skal hun have lov til. Er det morens side, ikke også? Yes. Og så er det. Jeg kunne ikke lige finde ud af, hvad jeg egentlig skulle sige, for jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Så der er ikke rigtig noget at sige. Men det var lige mig! Nu er jeg på vej hjem igen. Fordi den næste tur, den tror jeg, det er den der bitte lokale tur. Lige før en skoletur. Og det er tirsdag, så plejer de ikke at lægge noget ind imellem. Så det krydser jeg fingre for, at de heller ikke har gjort i dag. Så skal jeg hjem og se, hvad de to banditter der derhjemme, de har lavet i. Om de er ved at lave i balai. Sådan der, vi er på far. You be quiet, I'm talking good. Dammit! Jeg gild lige mod det pæde. Okay, ikke helt, men tæt på. Ja! Sikkerhedsselene på. Hvide linje er slået fra. Nu kører vi. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over efter den lille tur, der er lige mellem... den lille tur, der er lige før skoleungerne. Antager jeg. Nej, sikkert ikke. Den lille lokale tur, er det ikke det, vi blev enige om, den hed? Jeg tror nok, det er det, den hedder. Og hvis det ikke er det, den hedder, så det, vi kalder den nu. Lige nu her. Bang! Den lille lokale tur, før skoleturen. Og jeg er lidt vanøs for, at jeg måske kommer for sent derovre, fordi jeg skulle lige læse med en besked fra en, der hed Emil Rasmussen. Og han har simpelthen abonneret på min kanal, men da jeg ligesom har besluttet mig for, at jeg lukker den del, så
så kommer den her i stedet for. Fordi jeg synes ikke, der var ikke nok, der sprang op og sagde, ja, yeah, lad os gøre det. Så tænker jeg bare, så tager vi den løbende, så drysser vi det ud over det hele. Og Emil, han ser alligevel med sig, og Emil, han er sikkert mega glad. Fordi Emil, han har været så sød at beskrive, at han er vild med mit indhold og med alt muligt, og det jeg laver, han synes jeg er mega sjov. Hvilket godt kan komme som en overraskelse for nogen. Også lidt mig. Så tusind tak, Emil. Tak fordi du abonnerede. Tak fordi du har trykket alt det, du nu har trykket. Og tak fordi du har skrevet beskeden, så jeg er klar over, at du gerne vil nævnes. Så tusind tak for det, Emil. Og det var Emil Rasmussen. Velkommen til. Yes, jeg er på vej derover. Og så vil jeg ikke gøre mere ud af det, end jeg er på vej derover. Og der var jeg lige på vej over en lille humpel også. Det er Midtbus, der kommer nær. Jeg ved ikke, om min navnebror. Jeg synes, jeg har stødt på ham et par gange herude. Jo, må ikke. Nej, det var det ikke. Det var en gammel hattenål, der sad med telefonrøret i hånden. Og vidste ikke rigtigt, hvad han skulle sige. Nu får du grønne bukser. Ej. Han kravlede over et gammelt hegn, der var fuld af alger. Så er noget, der giver grønne bukser, børn. Grønne bukser. Og det er sådan noget, jeres forældre er bare helt vildt glade. Nej. Så hvis I har en hvid stofsofa, så er de rigtig ikke særlig glade for det. Kom der over til dig selv i store og læs L.O. Mos. Jamen, han lå på den hvide stribe. En mongol. Ej, jeg bliver lidt irriteret over folk, de skal have ej den der hvide stribe der. Jeg vil også til at eje den. Og jeg vil have sådan noget, jeg tror jeg overvejer at anskaffe mig sådan noget. Men det må man ikke. Man må ikke have sådan noget, der strider ud af køretøjets oprindelige form. Så man skal være snedig. Så skal jeg måske forstærke mit sidespejl med et baseballbat eller sådan et eller andet. Men det skal stadigvæk kunne fjedre til næste gang, der er nogen, der kører ind i det. Eller hvis der nu kommer tre biler på stribe, så vil man gerne smide dem alle sammen, sådan, så det ikke bare den første, der får helt pivt. Hele pivetøjet. Jeg skal være sikker på, at folk de kommer væk fra den hvide linje, for jeg ser ikke, der er nogen grund til at campere derude, eller bosætte sig, eller festne sig, eller noget som helst overhovedet. Fordelene. Vi er dem, der er lidt et anker, kan I godt høre. Vi flyver. Så er vi på sporet af vejen igen, eller så på banen igen, eller vi er på vejen igen, vi skal lige ind, tog på sporet igen, vi skal lige ud og se, hvordan vejen drejer rundt, eller I don't know. Og når vi så har fundet det, så kører vi bare derude. Jeg er på vej over efter mine skolebørn. Den besked har jeg fået ud, så det er så dejligt. Det er bare dejligt. Og så har jeg faktisk fundet ud af, angående lyd. Jeg lavede noget i går, i den video. Der vil jeg så sige, at lyden er meget lav. Så jeg ved ikke rigtig om, fordi hvis den ikke fanger, jeg troede den fangede min mund meget bedre. Men det gør den så ikke. Og jeg har så fundet ud af, at GoPro hæver og sænker lyden. Og jeg kan godt se fordelen i det visse tidspunkter. Jeg kan godt se ulemperne i det andre tidspunkter. Og når den så tror, at nu skal der hæves, og så skal der egentlig sænkes i stedet for. Eller omvendt. Men der er nogle fordele ved det der med, at den går lidt op og ned i lydniveau. Fordi jeg kan ikke... Kan jeg det? Ellers skal jeg give den fuld pris for DaVinci Resolve, og så skal så har jeg også lydisolering. Altså stemmeisolering. Og jeg har nogle andre redskaber til at sætte lydniveauet efter. I forhold til stemmen. Så kan det blive lidt mere mekanisk. Jeg ved det ikke. Det er bare... Ellers skal jeg måske tage og sætte den på mig selv. Sætte den her krav måske. Det har jeg heller ikke prøvet. Det kan jeg prøve i morgen. Se hvordan det fungerer. Der sidder sådan en der. Så ved jeg så ikke om den vælter rundt og tager... Ligger sig ned og tager lyde fra skjorte og jakke og alt sådan noget der. Det ved jeg heller ikke. Så er spørgsmålet så, om jeg taber den hen over dagen, fordi jeg ikke lægger mærke til den, fordi den bare sidder sådan rigtig, rigtig godt gemmested. Og nu får vi vand. Men det må vi kigge på i morgen. Vi prøver lige noget lyd i morgen. Vi prøver noget med noget lyd i morgen. Yeah. Så har jeg kørt alle de tre skoleelever hjem, som jeg havde, og jeg fik ikke nogen ekstra. Og Yberfyrsten snakkede ellers om, at der ville komme en ekstra. Men den kommer aldrig. Hold da. Det kunne jeg godt nå, hvis jeg var provokerende nok. Jeg kunne godt have nået at køre ud før den første, hvis jeg ikke lige sad og lige havde en stund for mig selv, og jeg tænkte, ingen skolebørn i morgen? Men det er så ikke helt rigtigt. Jeg ved med, Yberfyrsten, jeg skal nok finde nogle skolebørn til mig. For det er som regel det, der starter vores rute eller morgentur. Det tror jeg, det var Nabu, det der. Det var... Hun kiggede oven og købet ind til mig. Den virker bekendt, den der. Så siger der hej, så lige vink. Kommer i privaten. Jeg kan ikke. Nu sagde jeg godt nok lige, fik øje på, at det var herinde, så det var nogen god nok. Vi er på vej hjem over, vi har ikke flere børn, og så er det bare lige hjem, og så er det bare lige hjem, og så lige hjem der, så det er bare det. Så er der ikke mere at komme efter, mand. Det var da utroligt. Hvad skal vi så lave i aften? Min datter, hun skal tidligt i seng, fordi hun skal op og i skole i morgen. Hun har en skoledag mere. Ja, det er så en hyggedag for hende jo. Så giv vide, om hun ikke også kommer tidligt hjem i morgen. Det kunne jeg faktisk godt forestille mig. Det kunne jeg faktisk godt forestille mig, hun gør. Jeg stopper kylling, rodfrugter og bananasauce. What is brunch? Barnen spiser bare igen. Det gør den bare ikke. Det er bare det, jeg så meget går i stykker. Jeg glæder mig til whiskysauce juleaften.
Jeg glæder mig så meget til juleaften. Whiskysauce. De skal bades i whiskysauce. Jeg glæder mig helt vildt til at få noget andet end bearnaisesauce. Jeg troede aldrig nogensinde, at det her skulle komme ud af min mund, så det gør jeg. Nej, jeg siger det ikke. Jeg siger det ikke. I kan forestille jer, hvad det er, og så lader vi den ligge der. Ja. Så får vi aldrig... Så, nej, jeg har sådan lidt... Om 3 år kunne jeg måske godt tænke mig det igen. Så... Jeg ved ikke lige helt, om jeg vil afvikle, afslutte det, og så sige... Nej, aldrig mere vil jeg spise det der pjat der. Men det kunne godt være, at jeg skulle tage og lave en... 2 forskellige sauce, som kan vare i... Altså, jeg ved, hun vil have bearnaisesauce dagen efter alligevel. Så lige... Så hun får 2 dage bearnaisesauce, i stedet for at det kun var til 2 portioner, så... Så jeg kan lave en anden sauce. Nej, det kunne bare være rart nok en gang med. Men også, så skal jeg bare lave en kødsauce, så var den 4 dage. Så ligesom ude i diskussionen, at hun ikke kan få bearnaisesauce til kødsauce. Det kunne hun sikkert godt. Det skal slet ikke være det. Men det får hun ikke lov til. Slut. Så slutter det. Ja, nu har jeg lært det. Jeg spottede lige den her optagelse kunne have været uden mikrofon, fordi Mottet havde indikeret, at Mottet havde ikke lyst til at være med. Eller Mottet havde lyst til at tage over, men det skulle den ikke. Det var sådan, det var. Mikrofonen havde ikke lyst til at være med. Et eller andet. Jeg kom hjem, min barn, hun ser inde på sofaen og ser, og hun ligger i kurven og ligger. Og det er sådan set det, der er sket. Der er ikke sket en dyt, de bare set der hele dagen og lavet ingenting, de to bøffer. Så jeg har fundet noget kylling frem her, som jeg tænker, det kunne vi lave sammen med noget rødfrugt, og det var det, jeg sagde ude i bussen. Og der skal højst sandsynligt noget sovs til, og det ved I så godt selv svaret på, hvad det er. Og sådan der. Slutbrud. Der skal også noget mælk til. Slutbrud. Sådan der. Så bliver vi om midt i aften. Ja, endnu et måltid. Det er bare, det drejer sig om at få noget ned i skruten, ikke en dyt andet. Altså, der er ingen, der gider. Godt så. Vi er dem, der er smuttet. Vi er dem, der har modtaget en sms-besked. Nej. Ej, så gider jeg. Hvis det er bare barn, så gider jeg det ikke. Midt i det hele. Midt i min vigtige vlogging. Jeg laver en aftensmad, så må I jo tage en kigger på, hvad det er. Ikke også? Så heldig er I bare. Ja, men altså, jeg er lidt ked, ikke også? Jeg sidder her og skulle egentlig have haft en plade mad. En plade, en tallerken fuld med folie. Til at stå lige der. Men den ligger hernede. Så desværre så nåede jeg ikke lige at se noget af det. Jeg vil så, min datter har også spist, og vi har spist, og det er bare træls. I fik ikke se, hvad vi fik, men det smagte faktisk godt. Og det er alt sammen væk. Så det er ikke fordi, det er dårlig mad. Og igen, vi overlever endnu en dag, på grund af, at vi har fået et måltid, der ikke måske var top dollar, mand. Vi blev med det. Yay. Men jeg var så træt. Jeg tror, jeg går tidligt i sengen. Kirsten, er du med på den? Kirsten, hun har gået i sengen. Så vil jeg ind og redigere det sidste. Jeg er færdig med at redigere så vidt. Så nu vil jeg redigere det her 1 minut, 2 sekunder, 3 sekunder og 4 sekunder. Det vil jeg ind og redigere. Og så vil jeg sådan set uploade den. Og så er jeg faktisk færdig, før klokken holdt det op. Det vil sige, at jeg er måske færdig før klokken 21. Nice nok, man. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Og hold den flyvende.